Godmorgen. Så er jeg i gang med turens fjerde dag. Det er i dag lørdag den 4. juli 2020. Det har været en forfærdelig eftermiddag, aften og nat. Det har regnet som bare pokker. Og det har stormet sådan, så bilen den stod og vuggede her i nat. Det blæser stadigvæk. Det stormer stadigvæk. Men regnen er stillet nedad, om ikke andet for en periode. Det med at ligge telt herude, det har været en fuldstændig mulighed. Og det at lege en campinghytte, det synes jeg godt nok også, det var lidt peber. Så kunne jeg lige så godt få et hotelværelse. Så jeg har overnattet i min bil. Jeg har lagt ryglænet på sædet så langt tilbage, som det overhovedet kan komme. Og så har jeg sovet her. Varmet bilen op til 25 grader. Og så trak dynen på, og så har det altså holdt hele natten. Og jeg har fået en 4-5 timer, vil jeg tro. Så mere kan man nok ikke forlange. Udenfor er der for øjeblikket 15 grader. Herinde i kabinen er den op på 18 grader. Det vil sige, at der kommer altså en lille smule solindfald, udover at jeg selvfølgelig med min kropsvarme er med til at varme lidt op af den. Jeg måtte i aftes ommøblere lidt på min bagage, sådan, så der var plads til at ligge sædet ned. Morgenmad. Jeg har ikke meget lyst til at begynde at stille op til morgenmad, når klimaet er sådan, som det er. Så jeg tror, jeg kører ind til den nærmeste storby og ser, om der er en tankstation, hvor de sælger smurte rundstykker og kaffe. Ja, det vil jeg egentlig godt give penge for. Det gør ikke noget, når det klimaet er, som det er. Nå, jeg skal lige have rettet min bil ind igen, sådan så at den er klar til at være transporter. Ja, jeg vidste jer i går, de her to vikinger, eller jernaldermænd, eller hvad de er. I hvert fald noget fra fortiden, som måtte forsvare det her område. Og hvor man, jeg skal lige sætte tøjet på. Ja, det buller voldsomt i højtaler, så snart vinden den kommer på, hvis ikke man dækker mikrofonen af. Et voldgravsanlæg her, og et voldanlæg. Naturligvis kopi, fordi at der har sandsynligvis været noget voldanlæg og noget forsvarsværker og noget selv så langt mod nord. Men det var jo før man egentlig slog det danske kongerige sammen til et stort rige. Så det har jo været en masse små grupperinger af høvdinge, ting og sager, som har ligget og sloges indbyrdes. Ja, det er ikke altid nemt. Når nu jeg alligevel er i nærheden, så vil jeg lige føje endnu et fyr til listen over jyske fyr. Borgfyr. Vi skal lige have et billede mere på en lidt større afstand. Der var egentlig tilknyttet et lille cafeteria til Borgbjerg Fyr, men det åbner først kl. 11, og så er det nok ikke sikkert, at de vil servere smurte rundstykker med en kop kaffe. Kaffen kan du sikkert sagtens få, men smurte rundstykker, nej. Der var allerede en personale i gang inde i køkkenet, selvom klokken den kun er 9. Så de er nok ved at forberede måske nogle pandekager eller et eller andet. Så
som turisterne lige kan få styrke sig på, inden de skal videre. Ja, sådan kan det også gøres. Masser af smukke blomster rundt om byskiltet. Jeg er holdt ind på en resteplads her. Det herude, det er Nissum Bredning med en stor vindmøllepark. Og hernede, der har vi Harboøre-værket. Det er et kemiske værk, som var udsat for nogle skandaler for en del år med hensyn til deponeringen af affald. Tror jeg, man er kommet over nogenlunde. Jeg håbede lidt på, at vejret var, så man kunne måske sidde og spise sin mad her. Men ved du hvad? 15 grader varme og en stiv kuling. Så nej, jeg dropper det igen. Der var jo lidt andet klima inde i bilen, hvor jeg satte lidt varme på. Det er utroligt nødvendigt i juli måned, men det er det altså denne gang. Så jeg fortsætter op imod, ja, i hvert fald nordpå. Jeg er nu kommet til Tiberon. Herfra kunne jeg tage en færge over til Vendsyssel, til Akker, men det gør jeg ikke. Jeg har helt andre planer. Interessant måde at bygge på. Man køber en gammel fiskekutter på ophugningstruet og bruger den som tag. Og så bygger man et hus nedenunder. Ja. Herovre er man også i gang med at lave et eller andet ud af den blå fiskekutter. Så har man jo tænkt sig at bygge en restaurant her på den ledige grund. Så er jeg nået frem til Jyllandsakvariet. Ligger kun i et par 100 meter fra de der ejendommelige bygninger med fiskekutter som tag. Og mon ikke, de har et cafeteria herinde, så man kan starte med lige at få et stykke franskbrød med ost, en kop kaffe eller et eller andet. Vi ser. Så er jeg kommet ind på selve museet, og deres cafeteria eller café består af den her maskine, hvor man mod at betale i receptionen kan tage sig en kop kaffe eller kakao eller hvad der nu ellers er at byde på. Det her hjørne, det er for de kreative børn og voksne. Her er malerværkstedet og gør det selv værkstedet. Der ligger en masse skaller og ting og sager herude, som man kan købe og dekorere og hvad man har lyst til. Der er ikke så meget trængsel for øjeblikket, så der er til at komme til limpistoler, der sørger med os. Maling, pensler. Yep. Allerede her ved indgangen møder vi det første akvarium. Og hernede under gulvet, der svømmer et par karper. Det ligner hajer, det er det ikke. Så snart man kommer ind i det store lokale, så bliver man mødt af det her kæmpe akvarium. Har kæmpe og kæmpe, jeg har set det større. Men store akvarier med masser af fisk. Og det er alle fisk, der sandsynligvis er fanget i Vesterhavet eller Nordsøen. Den her fisk, som går helt for sig selv, kaldes for en mulle. Hernede, halvt gemt i sandet, ligger der et par kæmpe rødspætter. Her kommer det en svømmende forbi.
Nu ligger den så også ned på bunden. Jeg vil hellere svømme lidt i dag. Ej, det var så ikke rødspætter, men en anden art af fladfisk, der hedder pikvar. Og det er faktisk nogle rørfisk. Det vil sige, at børnene må gerne stikke hænderne ned i vandet og prøve at røre ved fiskene. Her har vi så rødspætten. De er jo noget mindre end pikvaren. Det her er vist kun nogle store unger. Fordi, så vidt jeg ved, så kan en rødspætte fylde det meste af stegepanden. Her har vi så et bassin med torsk. Torsk er meget nem at genkende på grund af den her skægtråd, den har under hagen. Det her, det er knurhane. Nej, den der. Og her har vi taskekrabben. Herinde skulle man kunne finde almindelig ulk. Og det kan man. Nede under enden af tre stykker, der ligger tre stykker klynget sammen. Og ulk har jo tre giftpigge i nakken. Så man skal lade være med at røre ved dem, fordi den der gift, den er altså, det er ikke, den er ikke særlig rar at komme i kontakt med. Man skal øjeblikkeligt under lægehjælp. Og de her fisk, de hedder villing. Den, der ligger inde bagved her og gemmer sig halvt, hedder europæisk ål. De kan bedst lide at gemme sig og går meget gerne ind i drænerør og andet. Se, der har vi ham. Oj. Ja, den vil gøre godt på stegepanden. Det må man ikke. Men nu er den på vej ind i drænerøret for at gemme sig. Det er en hummer. Her er endnu et bassin med fladfisk. Og det er også et rørbassin. Børn, der har lange nok arme, må gerne røre ved fiskene, hvis de kan finde dem, fordi de er rigtig gode til at kamuflere sig, når de ligger nede på bunden. Og i det bassin er der både pikvarer, rødspætter og sletvarer. Hvad der er hvad, skal du ikke spørge mig om. Heroppe. I det andet bassin sidder der en anden hummer. Den er mørk. Og den anden hummer, vi så lige før, den var lys. Den her, den hedder en hårbarer. Og i det her store murstensbassin har man fisk, der hedder sej. Her har vi et krabbebassin, og det er også et rørbassin. De børn, der tør at tage krabberne op, må meget gerne tage krabberne op, men de skal holde dem inde over vandet. De må ikke holde dem ud over gulvet, fordi hvis de taber dem, så vil krabben måske flække sit skjold ned på gulvet, plus at de nok ikke er sådan lige til at få fat i igen. Og få sat op i bassinet.
Der skal en rokke unger rundt. Og så når pigerne får til middag, så kommer de unge og leger dernede. Nej, det fik jeg ikke tænkt på, hvor der er blevet store side. Skal den ned? Ja, det gør det. De her fisk må man også gerne røre. Nu kommer en her. Hej, lille skat. Ja. De kan faktisk godt lide det. One life. One chance. No regrets. Ja, det var da lige noget til eftertanke. Brug dit liv, mens du har det. Her i det her store bassin har vi multe og savgylt. Så har vi lidt fangstredskaber, gruser og garn. De her garner med store masker, og et andet her med noget mindre masker. Det her, det tager ravl og krat, også yngre. Og herover kan børnene få lov til at sejle en ubåd. Der er i fronten af den en lille fjernsynsskærm, der viser, hvordan havbunden og fiskene ser ud, når man dykker helt ned til bunden med sådan en båd her. Og her er så en udstilling af nogle af de ting, som man kan finde på stranden. Man har så venligst undladt plastikaffald og tomme øldåser. Bassin med ål. De vil jo helst gemme sig i rør eller andet, hvad de kan finde. Her er en, der gemmer sig inde under en træstamme. Og her er der ikke mindre end tre ål, der er kravlet ind i et rør. Og heroppe ligger de simpelthen så tæt, som det kan lade sig gøre. De er ikke fanget. De kan bare svømme ud, og rosen er meget bekendt åben i begge ender. Og det er altså levende ål. Det er ikke bare nogen, man har lagt ind. Her gemmer der sig en havkat. Ja, det er ikke verdens kønneste fisk, nærmest sværtimod. Her er nogle stykker flere.
en koloni af blåmuslinger. Ja, det er også en del af havet. Hernede mellem stenen og røret skulle der ligge en såkaldt ålekvabbe. Og herinde i røret ligger en såkaldt femtrådet havkvabbe. Hey, der kommer den lige lidt frem der. Ah, det skulle lige vende sig. Der har vi fisken, og den bliver skubbet ud af den næste. Ja. Og så finder den et nyt gemmested. Herinde i skyggen under stenene, der ligger en fisk, der hedder sortvæls. Man kan nok ikke se rigtig noget, fordi der er som sagt skygge. Endnu en stor mørk hummer. Se, den ligger og blinker med øjnene. Det var så historien om Jyllands akvarie. Ja, en stor blåhval liggende her ved siden af. Og selvfølgelig også en fiskekutter. Ja, ja. Det var et rigtig rart og hyggeligt sted at besøge. Nå, jeg tog fejl lige før. Den hval, der ligger derovre, det er ikke en blåhval. Det er en model af en kaskelothval. Så blev den sat på plads. Og dagens morgenmad består af en banan, en kop kaffe og en magnum is. Det er hvad det blev til. Ikke ret langt fra Jyllands akvariet ligger kystcentret. Og så vidt jeg forstår på de her plancher, der er hængt op herude, så har man i den her sæson en udstilling, der hedder Mærsk Vesterhavets kræfter. Spændende oplevelse og sjove events. Man bliver til kystcentret modtaget med åbne arme af en pige her og af en dreng. Og af en slange, som ligger oppe på trappen. Det her er en form for eksperimentarium. Og desværre kan de ikke komme med i den ordning, der gælder om halv pris, og staten dækker resten. Det her er et Danmarkskort om landhævninger og om kontinenternes bevægelser. Kontinenterne ligger ikke kontinuerligt samme sted hele tiden. De bevæger sig lidt rundt på kloden. En gang hang Afrika og Sydamerika sammen. Det er så skilt af Atlanterhavet og kommet længere og længere væk fra hinanden. Her har vi et eksperiment, hvordan vi kan se, at vind skaber bølger. Og jo mere vind, jo større bølger. Det er så med, sammen med æbe og flod naturligvis, til at få vandet til at både køre den ene og den anden vej. Under tiden kan der skabes kæmpe bølger, såkaldte tsunamier. Men det er sjældent, at det er vind og andet, der gør det. Det er som regel et undersøisk jordskælv, der skaber de her kæmpe bølger. Kviksand er flydende sand, står der. Og det er der, hvor vandstrømme kommer op fra undergrunden og op til sandet. Dermed mister sandet sin bæreevne, og man risikerer, at både mand og bil forsvinder ned i kviksandet. Det her er en bølgemaskine, om hvordan bølgerne de opstår og flader ud igen.
er der gang i mor og far ved at lave bølger. Det gælder om at lave så store bølger, så det kommer op over den her kunstige kaj. Man har længe drømt om at kunne udnytte bølgernes energi til noget, for eksempel fremstilling af elektricitet. Man har bygget noget, der hedder en bølgehøvl, som omdanner kraften i bølgerne til energi, men det er aldrig rigtig blevet til noget. Det gennembrydende eksperiment er ikke kommet frem endnu. Spor af liv i havet. Her er opsats. Der er så med de forskellige former for skaller, som man kan finde ude i havet og på stranden. Den her gummihandske tror jeg ikke naturligt yngler i havet. Her har vi så den store propel til at lave bølger med. Sådan læses vejret. Vi har Danmark tegnet ind her, og vi er meget afhængige af lavtryk og højtryk. Højtryk bevæger sig højre omkring sig selv, lavtryk altid venstre omkring sig selv. Hvis et lavtryk passerer syd om Danmark, så trækker det kold luft ind og oppe fra Norge, Nord-Norge. Den nordlige del trækker den kold luft ned over Danmark. Derimod, hvis lavtrykket passerer, det er det, der løber venstre omkring sig selv, hvis det passerer lige nord om Danmark, så bliver der suget varm luft op nede fra Europa. Sådan kan man aflæse vejret. Og så er der nogle detaljer med skyde og regn og den slags ting, som også er lagt ind i de her modeller, vejrmodeller. Her har man mulighed for via nogle pulte at styre et skib herude i bassinet. Både fremdrift og tilbage, styrbord, bagbord. Men desværre, jeg tror ikke rigtigt, de 100% fungerer i dag. De børn, der har været herovre ved pultene, har ikke rigtigt fået noget ud af det. Jo, nu var der en dreng, der fik styring på Solvej herovre. Han skal prøve at styre den ind i havnen herovre. Imellem de to fyrtårne. Ja, jeg står lidt i modlys, så jeg prøver lige at komme over sådan, så at jeg får lyset i ryggen i stedet for. Det gav et bedre billede. Siden middelalderen har man bygget stranddiger ved Vesterhavet for at undgå oversvømmelser inde på markerne. Man har inddæmmet marsken og fået den til at hæve sig og på den måde dannet mere jord. Her ser vi marsken, hvor små bække og åer fører vandet væk fra marsken. Og så har vi fårene gående lidt længere fremme. Ret meget mere kan marsken ikke bruges til, for den kan ikke bære tunge maskiner. Og så herinde på den anden side, her strandtide, der har vi en
afvandingså. Og så ellers. Ja, der er måske bebyggelse også. To klods tidvand. Ja, vi har månetidsvand, men vi har så sandelig også soltidvand. Månen trækker mest, fordi det er den, der er tættest på. Og det er månens tyngdekraft, der får havet til at stige i den retning, hvor månen den er for øjeblikket. Når månen har passeret, forsvinder vandet ned igen. Vi får ebbe. Og når vandet stiger igen, så kalder man det flod. Men også solen har tiltrækningskraft. Så når solen og månen står tæt på den anden, så bliver tidevandet forøget. Flod bliver forøget. Hvorimod hvis de står på hver sin side af planeten, så bliver tidevandet formindsket. Der findes mange skibsvrag på vestkysten, langs med vestkysten. Af skibe, der er strandet eller af anden grund er gået ned. Ved dykning er der nogen, der dykker ned naturligvis og finder nogle af de ting, som ligger i dag på havets bund og er i stand til at få dem med op, så vi i dag kan udstille dem her på museet. Dommedag. Et skibsforlis er ikke noget at spøge med. Man havde en pligt inde på stranden at skabe noget med redningsbåde og prøve efter bedste evne at redde mandskabet på sådan et skib, som enten var strandet, altså gået på grund, eller havde mistet styringen på en eller anden måde. Mandskab kom over for en last, og når skibet strandede, så var lasten faktisk øvrighedens ejendom. Den blev beslaglagt og solgt på auktion. Så var der lidt til kommunekassen. Sådan et ror på et stort sejlskib kan være en temmelig voldsom ting. For gearingen var ikke særlig god, så der skulle lægges kræfter i for at dreje roret, styrbord eller bagbord. Det var strandfogedens pligt at sørge for, at alt strandingsgods blev samlet sammen. Det havde naturligvis mandskab til. Samt at vraget blev gennemsøgt, og alt, der kunne bruges, blev samlet sammen til auktion. Og de penge, der kom ind ved auktionen, det var sognets eller kommunens ejendom. Forliset af det store russiske krigsskib Alexander Nevskij var et af de største forlis, der skete på vestkysten oppe i det her område. Det tog måneder at bjerge gods og materiel, alt fra kanoner til proviant, alt hvad der kunne bruges, blev taget ud af skibet, da det var forladt af mus og mand. Så er der en regel, at hvis kaptajnen bliver ombord, så er det hans ejendom eller ansvar. Men hvis alle har forladt skuden, så er det bjergningsgods, og så er det faktisk strandfoden, der er pligt til at bjerge alt, hvad der både kommer ind på land, men også hvad der er ombord på skibet. Efter nogle måneder kom der en meget kraftig efterårsstorm og splintrede skibet til spåner og splinter, så der stort set ikke var mere tilbage. Der var måske det træ og tovværk, som drev ind på land, men der var ikke mere værdi på skibet. Men bare værdien af det strandingsgods her gjorde, at sognet blev så velhavende, at flere fiskere havde råd til at købe nye fiskerbåde. Her har vi en lille udstilling af kaptajnens kahyt i
et af de gamle sejlskibe. Her kan man lave kæmpe sæbebobler. Der er naturligvis også tilknyttet et kafeterie til sådan et sted som her. Her har vi udstilling af nogle af de dyr, som man kan finde i kystområderne. Her har vi det almindelige markfirben. Her er også skulle være en stålorm, men efter flere minutters jagttagen, så kan jeg ikke finde den. Den har garanteret gemt sig et eller andet sted. Men den, der ligger her, den gemmer sig ikke. Det er nemlig en hugorm. Sådan en skal man helst gå i på skridt udenom, hvis man opdager det egentlig for sent. Her skulle det være en strandtuse. Jeg kan ikke finde den. Men herovre, butsnudet frø. Og den sidder her. De sidste par terrarier her ser også temmelig tomme ud. Her er det en skrubtuse. Jeg kan ikke finde den. Og herovre skulle der være en lille vandsalamander. Jeg kan ikke få øje på den. En del af den her udstilling er den her spionbunker, som ligger herovre. Og det har noget med det her vand og strand, sand, kyst og så videre at gøre. Har jeg jo ingen anelse om, da jeg aldrig har været der før. Så er jeg inde i selve spionbunkeren. Og vi ser her den danske arkitekt, Paul Morel, som var tilknyttet en tegningsstue, som arbejdede for et entreprenørfirma, som igen arbejdede for tyskerne med at bygge bunkers her langs med kysten til Tyberon. Paul Morel var ikke meget for sit arbejde, men blev garanteret for, at der vil ikke komme til at ske ham noget. Og hvem kunne garantere ham det? Ja, det kunne modstandsbevægelsen. Så i virkeligheden var han dobbeltagent. For i dagtimerne sad han og arbejdede på tyske bunkers, tegninger af tyske bunkers. Om aftenen afleverede han al sin viden stort set til modstandsbevægelsen. Han blev aldrig afsløret. Tyskerne faldt aldrig ud af, hvad det her gik ud på. Måske nok fordi, at det er de bunkers, som Paul Morel havde tegnet, kom til at ligne ganske almindelige sommerhuse med tegltager og brædevægge foran betonen, og selv vinduerne eller skydeskårene var dækket til af papplader, der var malet som vinduer, så når et fotorekognosceringsfly fløj henover, så lignede det bare ganske almindelige sommerhuse. Det var det ikke. Det var en tysk bunker. Men på grund af Paul Morels arbejde og hans overdragelse af informationer til modstandsbevægelsen, så havde englænderne naturligvis også styr på den del af forsvarsværket. Først i 1989 afslørede han sig selv i et interview ved at fortælle til en journalist, at det i virkeligheden var ham, der var skildpaddespionen.
Quiberon og tyskerne. I den 13. januar 1943 var der ansat 113 danske fæstningsarbejdere i den lille fiskerby. Der boede ikke ret mange mennesker her på det tidspunkt, men til gengæld var der 900 tyskere, som arbejdede med forsvarsværket og med besætte de forskellige forsvarsværker. Tyskerne var ikke særlig venlige her i Tyborg, nærmest tværtimod. Så at de danske fiskere var ikke meget for at samarbejde med tyskerne og sælge fisk til dem. Så nogle gange så drog de over på den engelske side, hvor de blev anholdt, ført i land. Og så arbejdede de efterfølgende fra englænderne og sejlede deres last til engelske havne. Her er jeg så kommet ned i belægningsstuen til bunkeren. Og der er 9 køjepladser, hvor man sover på skift. Det vil sige, at man er 2 eller 3 mænd om at dele sådan en køje. Og når du skal få at gøre vagtskiftet, så går man ned og vækker den, der skal afløse. Og så går man over og passer sin post, indtil at afløsningen kommer op på posten. Der kører en videofilm hernede om, hvordan moral fungerede omkring at få kamufleret de her bunkers, så ikke de lignede bunkers mere. Her er nogle plancher om bygningen af bunkerne. Og beskyttelse eller besættelse af indsejlingen til Limfjorden. Der er også store retter. Og sådan så kysten altså ud med spanske ryttere og forskellige forhindringer, pigtrådshegn, minering og så videre. En del af Atlanterhavsvolden, som feltmarschall Rommel stod bagved. Efter krigen skulle der ryddes op. Og det var altså tyskerne selv, der blev sat til at gå ud i klitterne og finde de miner, som var blevet lagt ned. Og føre dem, enten indsamle dem, eller eksplodere dem på stedet. Det var et meget blodigt arbejde, fordi kystlinjen bevæger sig jo hele tiden. Så nogle af de miner, der var lagt ud på stranden, lå måske under vand den dag i dag. Eller da de skulle indsamles igen. Yes. Det var så historien om spionbunkeren. Den her bunker blev så ikke kamufleret som et sommerhus, men dem, der ligger ude ved stranden, blev kamufleret som sommerhuse. Så er det desværre begyndt at regne igen. Så det giver endnu en anledning til at besøge endnu et museum. Sea War Museum. Søkrigsmuseet. Ja, museet er ligesom en rundgang. Man ligger altså ikke på kryds og tværs. Så her er starten. Og så går man indenfor og finder diverse skyder og udstillinger og ting og sager. Den her, den ligner angiveligt en ubådskanon, men det kan jeg ikke være sikker på. Det var sandsynligvis rigtigt, fordi her er resterne af tårnet fra en ubåd. Her er tale om udstilling fra en britisk ubåd, som blev drevet ved hjælp af en dampturbine, og det er den, vi ser her.
ubåden var fra 1. verdenskrig. Blev sænket i 1918. Alle messingdelene er jo velbevaret. Her er noget fra bjergningen. Endnu mere messing. Sådan har ubåden set ud. Den var i aktiv søtjeneste. Endnu mere messing, men denne gang fra oversøgsskibe, som dem her. Det store Jyllandsslag, som fandt sted fra 31. maj og 1. juni 1916. Vi er altså stadigvæk i 1. verdenskrig. Her er to skibskanoner, og så står der noget af den ammunition, som man eventuelt kan bruge. Både stort som småt. Her er sprængstoffet så fjernet fra en af granaterne, og man har lukket den op. Jeg tror også, at sprængstoffet er fjernet fra alle de andre granater. Hvis så tror man ikke stille dem op til et sted som her. Herovre ligger der så et par torpedoer oplagt. Og endnu en. Der har man lukket nogle af dækslerne op, så man kan kigge ind til indmaden. Som blev hængt op rundt om krigsskibene, når de lå for anker, så ikke de kunne blive angrebet af torpedoer. Endnu et kæmpe krigsskib. Og lidt mindre. Selvom tyskerne havde mange skibe, så havde englænderne endnu flere. Det billede her. Det hang hjemme i min forældres soveværelse, da jeg var barn. Her har vi så et overblik over den engelske flåde. Der er jo voldsomt mange krigsskibe. Og så er et overblik over den tyske flåde på samme tid. Der er jo ikke rigtig sammenhæng i antal. Englænderne er klart overlegne. Endnu nogle modeller af ubåde. Endnu en skibskanon. Og heroppe under loftet hænger en flydemine, som blev forankret ned i en tung betonklods og smidt over bord fra de her mineringsskibe,
så et farvand blev lukket af og ikke kunne bruges mere. Men både tyskere og englænder var jo også i luften. Her har vi gondolen fra et tysk luftskib L3. Til venstre her en tysk pilot, og til højre en engelsk pilot. Her har vi en skibsmotor fra et krigsskib. Og her oppe under loftet er luftslaget i fuld gang. Opstand og republik. Den 24. oktober 1918 fik Højsøflåden ordre til at stå til søs til sidste ærefuld slag. Men nu nægtede de krigstrætte matroser. De gjorde mytteri, og i Kiel kom det til opstand. Soldaterrådet blev dannet, arbejderne sluttede sig til, og urolighederne udviklede sig til den tyske novemberrevolution. Kejseren blev styrtet, og Wehrmachtsrepublikken blev indført. Det her, det er så bagsiden af krigen. Krigens ofre. Findes ingen helte i krig. Findes ingen venner. Kun tabere. Nogle taber meget, andre taber mindre. Her har vi så lægens kontor. Og nogle af de instrumenter, som er til hans rådighed på det her tidspunkt under 1. verdenskrig. Herovre har vi en stump af de ubådsnet, som blev brugt til at spærre indsejlinger for eksempel, så ubåde ikke kunne komme ind der, hvor der lå krigsskibe for anker. Det var så historien om Sea War Museum, eller Søkrigsmuseet, som blev udspillet overvejende imellem tyskere og englænder. Danmark holdt sig neutral, hvilket vist nok også var det klogeste under 1. verdenskrig, som var en rigtig slagtebæk. Det var tre rigtig gode museer, som man kan finde her i den nordligste del af Thyborøn. Så har jeg kørt lidt sydpå og vestpå, og nu kommer jeg ud til Vesterhavet igen. Jeg er stadigvæk ved Thyborøn. Herovre der ligger en tysk bunker. Den er stort set fuldstændig dækket af sand. Og her Vesterhavet og molerne, som skal undgå, at kysten nedbrydes yderligere. Her på Klitvej finder vi et meget ejendommeligt hus, dekoreret over det hele med skaller. Muslingeskaller og konkylier og hvad man har kunnet finde på stranden. Meget, meget særpræget. Meget, meget ejendommeligt. Velkommen i Sneglehuset. Se Danmarks største udstilling og salg af snegle, flaskeskibe, konkylier, rav med mere. Entré, børn 5 kroner, voksne 20 kroner.
Så det er altså ikke noget, de tjener store penge på, men meget andommeligt ser det ud. Faktisk smukt på sin måde. Går man fra sneglehuset og op til stranden, finder man nogle af de her bunkers, som er blevet kamufleret som sommerhuse. De ser ikke længere ud, som de gjorde dengang, for træværket det er åbenbart rådnet væk. Men så var der jo træ rundt om, ligesom der er i et almindeligt sommerhus. Men tegltaget, en del af tegltaget, er i hvert fald blevet bevaret. Den her bunker har nok set sit endeligt. Og jamen, der ligger flere andre bunkers hernede af. Hvis jeg går lidt ud her, så kommer der en til syne dernede i højre hjørne. Sådan. Jeg skal lige hen og kigge lidt tættere på det der ejendomlige sommerhus, der ligger hernede. Sådan ser bunkeren altså ud fra søsiden. Og der er jo plads til et tungt maskingevær eller noget andet inde i den sprække, der er i tårnet. Men dengang, under krigen der blev det altså kommenteret med brædder, og der blev tegnet vinduer, og tegltaget var mere intakt end det er i dag. Sådan, så når englænderne kom for flyrekognoscering, så troede de bare, at det var et sommerhus, eller det var i hvert fald meningen, eller det var bare et sommerhus, der lå hernede på stranden. Den her bunker har det ikke så godt, da der blev undermineret i forkanten af vandet. Men der er ingen tvivl om, med den åbning, der er her i bunkeren, der har det været en kanonstilling. En 81 mm eller noget, der er tungere. Herovre igen i en bunker, hvor taget er forsøgt kamufleret, så sådan et tagpap-tag. Den har det heller ikke så godt, den er sunket på meter ned i sandet. De her to bunkers er stort set forsvundet ned i sandet. Og lige her ved siden af ligger endnu en bunker, hvor man har forsøgt at kamuflere taget som sådan noget tarpap-tag. Den næste, den store derovre, der kendrer noget til højre, på samme måde har man forsøgt at kamuflere, hvad det egentlig var, det bestod af det her. Flere af de andre bunkers her er også sunket ned i sandet. Deres vægt har gjort, at de er simpelthen sunket ned, fordi de er kommet ned i vandhøjde, hvor sandet ikke længere kan bære. Så skal der i hvert fald et noget bedre fundament til. De ligger hulter til bulter her, som om de er smidt ind med en stor græv. Det var de ikke. Da Rommel han havde kommandoen over alt det her bygningsværk, Atlanterhavsvolden, der stod de fuldstændig i lodhøj vatter. Det var den store, der kendrede lidt til højre, som jeg lige fortalte lidt om før. Og der kan man vist nok komme ind. Jeg kan lige prøve at se en gang. Man kan godt komme ind, men det får man ikke ret meget ud af, fordi bunkeren er sunket omkring 2 meter ude i forsiden. Hvis man som soldat, allieret soldat, kom til sådan en bunker som den her, hvis det var lykkedes at komme igennem hertil, blev man mødt af en stor, massiv ståldør. Og massiv, det var altså virkelig, virkelig tykt, sådan så den kunne modstå selv maskingeværild. Skulle det lykkes at komme igennem den her dørport, så bliver man mødt af 2 maskingeværer. Redder, som ligger i hver sit hul her i hver sin side. Lige stikker pipen ud her, og først der kommer man ned i selve rummet, hvor kanonen har stået. Herovre i siderne har mandskabet boet i den ene side, og ammunitionen været lagt op i den anden side. Det er ikke meget, man kan se herinde, der er halvmørkt.
Så jeg vil bare gå ud igen. Der er ikke mere at se her. Der ligger ikke en tilsandet kanon eller noget, for det blev fjernet øjeblikkeligt efter krigen. Jeg kunne fortsætte ned langs med stranden heroppe, men det tjener ikke noget formål, fordi der ligger bare den ene bunker efter den anden. De ligner mere eller mindre hinanden, fordi der var ingen grund til at opfinde alting fra start af. Så når først man havde en standardtegning af en bunker, så kunne man bare kopiere den, så meget man havde lyst til dernede af. Nå, det regner stadigvæk, desværre. Det her det bliver også en regnfuld dag. Så at jeg vil begive mig tilbage til bilen, og så overveje lidt, hvad jeg nu vil. Men jeg har i hvert fald nået målet herop. Alle måder. Jeg ved den her bunker. Jeg er altså ikke skudt på. Det er nogle huller, der er lavet i forbindelse med støbning. Den måde, som man har støbt de her tykke betonvægge på. Man har muligvis brugt noget, der hedder clamps. Det ved jeg ikke. Men det har altså ikke skudhuller, det her. De har set anderledes ud. Jeg vil nu igen give mig ned herop fra kysten, Vesterhavskysten, med mole 54. Og de her ejendommelige kamuflerede tyske bunkers. Og så vil jeg begive mig ned til min bil igen. Nu fandt jeg faktisk en kørevej, så jeg kunne egentlig godt have kørt herop til. Men sådan er der så meget. Ja, jeg kunne egentlig have kørt videre herfra, men jeg synes ikke, jeg rigtig kan komme videre herfra. Jeg synes, det er som om, der er et eller andet, der holder mig tilbage og siger, ved du hvad, jeg har sådan set mere at vise dig endnu. Jeg har egentlig ikke set indsejlingen endnu. Jeg er slet ikke færdig med Tyberon endnu. Så huskede jeg lige på, at jeg havde en paraply faktisk liggende i bagagerummet. Og det giver dig en lille smule ly. Ikke læge, for jeg er spændt på, når jeg kommer op over den bakke her, og vinden tager fat i den, om den kan holde til det. Nå, vi ser. Her bagved er Søkrigsmuseet. Der ligger der en række røde barakker. De kan have været fra 2. verdenskrig, jeg kan ikke svare dig på det. Der ligger et udkigstårn herovre. Jeg tror faktisk, der er siden radar på det på et tidspunkt. Så ligger der endnu flere tyske bunkers, og der står en søværnskanon. Ud for denne kyst fandt Jyllands slaget sted i 1916. 25 skibe blev sænket, 8.645 søfolk omkom. Denne mindepark er tilegnet ofrene. Og det var den historie, vi lige netop har været nede på Sea War Museum, altså Søslagsmuseet, og fået gennemgået. Altså den her mindepark er til ære for ofrene. De mange skibe, der gik ned. Kanonen, som står oven på den her bunker, det er en kanon fra den lette krydser SMS Rostock, som kæmpede i Jyllandsland. Kanonen nåede at affyre 40 skud, før skibet gik ned. Herude ved indsejlingen til Limfjorden er der indrettet sådan et piknikområde. Og her det gamle tyske bunker blev brugt til noget fornuftigt. En overdækning og sikkert også et pikniktæppe derinde. Nej, det var der så ikke. Men det ligner mere sådan et shelterområde, hvor man kan ligge her i sin sovepose og overnatte.
Men det her, det er altså Limfjorden, indsejlingen til Limfjorden fra Vesterhavet har vi lige her udenfor. Lidt længere tilbage og ned ad en asfaltvej ligger der endnu en gammel tysk bunker, som er sunket 1-3 meter ned i sandet. Den bliver i dag brugt som en udkigspost. Jeg har lige sat en trappe op, så man kan komme op på den her platform. Så bliver den i det mindste også brugt til noget fornuftigt. Her, næsten helt ude på spidsen, har vi så Vesterhavet på den her side. Så er der lavet mole herovre for at undgå nedbrydning. Der er jo endnu en mole herovre. Og her har vi så Limfjorden. Et lille tillæg. Det farvand, vi stod og kigge på over til højre, er ikke kun en del af Limfjorden. Den hedder Nissum Bredning. Bare for at præcisere. Ja, men jeg tror, jeg efterhånden Tiberon har vist mig, hvad de har at vise. Jeg har svært ved i hvert fald at finde yderligere, uden at have større kendskab til byen. Så jeg tror, at jeg fortsætter ud af byen og imod nye eventyr. Man har jo ligesom ikke rigtigt været i Tiberon, hvis ikke man har været nede på havneanlægget og set de store trawlere, fiskebåde og hvad der ellers ligger hernede. Det hører ligesom til, når man er i Tiberon. Det kan ikke være meget anderledes. Her ligger alt fra stort til småt. Sådan. Så fik jeg lige det med os. Drej til højre på Sydhalevej. Drej herefter til venstre. Jeg siger tusind tak til Tiberon for en rigtig dejlig dag. Masser af oplevelser. Masser af dejlige mennesker. Tak for det. På min vej imod den næste destination kommer jeg lige forbi et blåt skilt med seværdighedstegn og udkigspunkt. Det måtte jeg naturligvis også se. Så jeg har begivet mig op på udsigtspunktet, og jeg skal lige love for, at her er der udsigt. Der er masser af de gamle bronzealderhøje. Der er udsigt ud til Vesterhavet. Og vi panorerer lige lidt rundt her. Harborøre oppe i den retning her. Herinde har vi Nissum Bredning. Flot, flot landskab. Flere bronzealderhøje. Der ligger sikkert også en inde i det kratbygste. Så er vi tilbage ved start. Det er klart et udsigtspunkt, som det her skal naturligvis også bruges, når der er krig i landet, så naturligvis besatte tyskerne det her område, hvorfra der er en fantastisk udsigt ud over hele terrænet. Så der blev lavet kanonstillinger, der blev lavet depoter, der blev lavet alt, hvad der hører til sådan noget her i løbet af krigen.
I dag er der ikke mange spor tilbage nu af det. Og godt nok med det. Ja, jeg kunne ikke nærme mig. Jeg måtte simpelthen op og se, hvad det i alverden det her det er for noget. Så er jeg nået til Lemvig. Og hvad jeg egentlig skal her i Lemvig, det ved jeg ikke endnu. Men jeg kører lidt rundt. Det kunne jo være, at der var et par seværdigheder at kigge på. Faktisk et smukt sted. Tag anden afkørsel i rundkørslen. Det havde jeg ikke forestillet mig, at jeg skulle til at køre bjergkørsel i Lemvig. Ja, hvis ikke man kan finde på andre lave, så kan man altid gå sig en tur langs med havnen. Og det er naturligvis også det, som jeg vil gøre. Ja. Lemvig, som jo ligger tæt ved havet, eller helt op ad havet faktisk, har jo heller ikke kunnet undgå oversvømmelser gennem tiderne. Også her har biler stået under vand, fordi borgerne ikke har fået flyttet i tide. Her er havnen fuldstændig væk, vi kan ikke se, hvor havnekajen den er henne. Og der er også et skib, der er sunket, kan jeg se. Jeg ved ikke, om det er havnepengen, der foden, der er på vej ud for at opkræve havneafgift for alle boligejerne. Nej, selvfølgelig ikke. Så er der jo ja, der er nok at se til. Fiskehandlen. Ja, fisken kan fange lige uden for døren. Cigarer, cheruter, det er nok ikke så godt, der kommer for meget vand til det her. Ja. Så kan man jo tage sin båd og så lægge den anden ved trappen. Ja, ja, ja. Også her har man været oversvømmet flere gange. Der er ikke så meget fiskeflåde tilbage i Lemvig, som der har været engang. Til gengæld er havnen overtaget af en meget stor fritidsflåde, kan man vel godt kalde den. Fritidsbåde. Jeg kan få øje på 2 fiskebåde. Håber der bare, at resten lige er på havet. Det er derfor, der kun er 2 tilbage herinde. Jep. Ja, det er jo ikke ligefrem de største trawlere, der ligger her. De ligger nok også ude ved vestkystbyerne. Så ligger der lige en skonnert, eller hvad pokker det er, herude på vandet. Det er i hvert fald en 2-masters. Jeg prøver at køre lidt rundt her i Lemvig by, for at se om jeg kan finde et eller andet, som kunne være interessant at lave lidt film med. Jeg var over ved den restaurant, der ligger herovre på den anden side af havnebassinet. Men den var lukket. Desværre var der ikke rigtig noget at se i Lemvig by ud over havnen, som nok det mest interessante. Så jeg har forladt Lemvig igen. Når man googlede Lemvig for at finde seværdigheder, så det der stod øverst på listen, det var Borgbjerg Fyr, tror jeg nok det hedder. Det ser vi, når vi når derud til. I hvert fald lykkedes for mig at få programmeret min GPS til at finde det her fyrtårn.
ideen med Borgbjerg Fyr er droppet igen, for der var jeg jo faktisk i går. Så nu kører jeg videre til en anden destination. Så jeg lige kørt igennem en by, der hedder Paris. Og jeg har også været i nærheden af en by, der hedder Rom. Men når alt det er sagt, så er jeg faktisk på vej mod Struer. Må vi se, om der er noget spændende i Struer. Venstre om 500 meter på Smilergade. Så nåede jeg til Struer. Tja, hvis ikke man kan finde andet, så kan man jo altid køre ned til havnen og filme lidt her. Der er jo altid lidt miljø, som regel. Der ligger en tremaster skonner derovre, og der ligger endnu en tremaster her. Og en tomaster bagved. Jeg vil tage en lille spaceretur rundt på havneområdet her. Heroppe på den anden side af vejen, langs med havnen, ligger der en kopi af et gammelt vikingeskib. Det hedder Imme. Bygget af nogle lokale spejdere. Og det er bygget i egetræ, som sådan noget hører og bør. Spejderne har så overdraget det til kommunen, som derefter omdøbte det til Imme Struer. Men det er en kopi af et vikingeskib, som der er fundet her i nærheden et eller andet sted. Flot, flot skude. Ja, det var egentlig skibet, jeg mente, men det her, det er da også meget pænt. Nå, gik han sgu ned. Han kunne ikke følge med. Nå, ja, hernede i Struerhavn har man bygget noget. En togbaneagtigt noget, hvor man kan få lov til at stå på waterboard. Svarende til snowboard. Men hvis man slipper snoren, så er man altså lidt på den. Fordi så stopper trækket. Ja, han kan ikke med det der bræt på fødderne, der kan han ikke svømme særlig godt. Det går ikke godt, det der. Jo, der fik han fat. Sådan. Så er han oppe på brættet igen. Åh, nej. Det glæder jeg udenom. Sådan. Så svinger vi lige straks. Og så er det med. Yes, der gik det godt. Der vælter han igen. Der er lidt, der skal trænes på her, tror jeg. Her langs med den her kaj, der har man samlet nogle af de gamle træskibe, som er restaureret og vel vedligeholdte. Smukke, smukke gamle træskibe. Og for hver af de gamle træskibe er der en lille planche, med en fortælling om ligneragtigt det her skib. Det her, det hedder Mjølner. Det her træskib hedder Ingeborg Munk. Og vi har et træskib mere, der hedder Havfruen L115.
Og sådan er det hernedad med de her gamle, velholdte træskibe. Tyre er åbenbart på vandet for øjeblikket. Hun er i hvert fald ikke hjemme. Og det her, det er Panto. Motorbåd i øvrigt. En motorbåd mere. Den hedder Vesta. Og hører egentlig til i Ribe. Men er lagt op heroppe. Og her på den anden side af bassinet ligger sejlet de nye moderne lystbåde. Vi får lige en opvisning mere. Ja. Lidt øst for havnen ligger Struer Jernbanemuseum. Med gamle Visarentog. Som man har forsøgt at vedligeholde så godt, som det nu lader sig gøre, inden for meget stramme budgetter. Den gamle er DSB's MY'er, tror jeg nok det er. Diesel-elektrisk. Og så på en eller anden mystisk måde har der forvildet sig en postvogn herinde også. Ja, ting sker. Og den der minder lidt om noget fra Olsenbanden, tror jeg nok. Olsenbanden på sporet. Et gammelt damplokomotiv. Ja, det er sådan lige, hvad man kan se udefra. Museet er naturligvis lukket for øjeblikket. Museet er kun åbent i 3 timer, 2 dage om ugen, da det er jo frivillig ubetalt arbejdskraft. Det tager sig af det her. Jeg er kørt videre til noget, der hedder Klosterheden. Jeg tror, jeg kører i noget, der hedder Klosterheden Plantage lige for øjeblikket. Men at der er ikke meget hede at finde her. Om jeg har kørt forkert, jeg ved det ikke. Men den her vej, den hedder i hvert fald Klosterhedevej. Så helt galt burde det jo ikke være. Nå, nu har jeg kørt hele vejen ved Klosterhedevej og ikke fundet så meget som en kvadratmeter hede. Jeg tror desværre, at hele Klosterheden den er opdyrket, eller også er jeg kørt forkert et eller andet sted, men Klosterhedevej burde da gå ned igennem Klosterhede, ellers så kan jeg ikke rigtig se mening med noget som helst. Nå, jeg gider ikke lede mere efter det. Det slutter. Nu indtaster jeg på min GPS, den næste destination, og der skal jeg lige have en overnatning undervejs, og det bliver sandsynligvis i bilen igen, for det er alt for sjaskende vådt udenfor. Det har regnet hele dagen. Først her til aften kom der en lille smule opklaring. Så at, jeg gider ikke sætte mit telt op et sted, hvor det er pladerne vådt. Så at, det bliver endnu en overnatning her i bilen. Det gik faktisk ganske udmærket her i nat. Jeg sov der en 4-5 timer, så helt død er man jo ikke. Men man kan godt mærke, at man er i søvneunderskud. Nå, nok om det. Jeg får indprogrammeret den næste destination. Så er jeg kommet ned til Jerl Hede. Besøgscenteret er naturligvis lukket på nuværende tidspunkt, så at man kan ikke komme ind. Men da det er et stort frilandsmuseum, som ligger heroppe, så er man velkommen til lidt på egen hånd at gå rundt derop. Man kan bare ikke komme ind i nogle af bygningerne, og det er jo sådan set også lige meget. Jerl Hede hedder det, men der er ikke meget hede heroppe heller. Det er opdyrket landbrugsjord. På min vej herned, der kørte jeg lige forbi et stykke
ægte hede på ca. 100 gange 100 meter, altså en hektar. Så at, ja, der er ikke meget tilbage af den oprindelige jyske hede. Nå, den oplysning, jeg gav før, den var forkert. Der er ikke fri adgang til museet. Man bliver mødt af en stor port. Og der er sat alarmer på, så man skal lade være med noget som helst. Så der er kun en ting at gøre, det er at gå tilbage til bilen, og så køre et andet sted hen. Nu begynder det også at småregne igen, så ja. Men det stopper her ved porten. Nå, ja, desværre. Jarl Hede blev igen en rigtig fuser. Men jeg må ligesom lære at komme afsted, så jeg kan nå at være inden klokken. Og ud igen inden klokken 5, fordi det er klokken 5 de fleste steder, de lukker. Der er ikke noget åbent til klokken 8:30 om aftenen. Ja, sådan. Det er lille bitte stykke lyngklædt hede, som jeg snakkede om før. Det er det, der ligger her. Det er ikke andet 100 gange 100 meter. Og hvis det er alt, der er tilbage i Jarl Hede, så er det dælme ikke meget. Så nåede jeg til Skive. Så er jeg lige kørt ud af Skive igen. Lidt pudsigt her på Nørre Boulevard. Masser af parkeringspladser, men ikke så meget som en eneste resteplads med et bord-bænkesæt. Mærkeligt. Jeg holder her på en resteplads lige før Sankt-Sundbroen. Den eneste resteplads, så vidt jeg ved i hvert fald, der er mellem Skive og Nykøbing Mors eller Sankt-Sund. Det vand, vi har herude. Hold da op. Det havde jeg overhovedet ikke set. Nå. Ja, så blev det lige så forskrækket, som jeg gjorde. Det vand, vi ser herude, det er Sallingsund. Og over på den anden side, der ligger Mors. Og det er der. Turen går over i morgen. Jeg er i gang med at varme kabinen op, fordi jeg har kørt med nul varme på hele vejen herop til indstrålingen. Selvom der er overskyet, fuldstændig overskyet, så er indstrålingen nok til at hæve temperaturen 4-5 grader inde i kabinen. Og mere behøver jeg sådan set ikke. Jeg skal nu have børstet tænder og lige soigneres lidt. Så skal jeg rette mit natteleje op, og så bliver det altså i bilen. Fordi det er alt for klamt at ligge, når det har regnet uafbrudt i halvanden døgn. Så er det altså for klamt at ligge herude. Og desuden så kan jeg heller ikke banke pløkke ned i sådan en gang hårdt presset stampe stabil her. Så skulle jeg finde et andet sted herude i roserne. Det er jo heller ikke så. Vejret er til det i morgen, så det er jo et meget passende sted at spise sin morgenmad. Ja, nu skal jeg i gang med børste tænder og lave mit natteleje. Men jeg kan jo lige så godt nu sige, at det har været en ualmindelig dejlig dag. Der var nogle byer, der var bedre at besøge end andre, hvor der var lidt turistseværdigheder. Og så videre. Det har været en rigtig dejlig dag. Så egentlig har jeg kun tilbage at sige, ja. Normalt så plejer jeg at slutte af ved at filme på teltet, men nu filmer jeg så på min bil, fordi det bliver jo så den, jeg skal sove i nat. Igen. Det gik udmærket sidste gang. Så jeg har kun tilbage at sige, godnat og sov.